Den linje, jeg går på, det er kunst og grafisk design. Og på den linje, der synes jeg egentlig, vi kommer ind på rigtig mange forskellige ting. Vi har startet helt basic med noget farveteori, hvor vi lærer om farver og hvordan de virker. Og så synes jeg ligesom, det har sådan udviklet sig, så vi bygger mere og mere på, fordi vi kan bruge de ting, vi så har lært i starten af processen, i starten af året. Jeg skal bruge det her forløb til at lære at sådan slippe mig selv fri kunstnerisk, så det vil sige, at jeg skal lære nye teknikker. For eksempel så har vi haft gips, og så fandt jeg ud af, at gips det var mega fedt, så nu har jeg 10 kilo gips stående derhjemme, fordi jeg bare har fundet ud af, at gips er møgfedt. Jeg synes, min opstart på Oda, den var altså ret nem og lige til i virkeligheden. Så bare vildt søde mennesker og et meget sådan trygt miljø at lande i. Meget sådan nemt at overskue. Meget sådan, det bærer meget præg af, at de mennesker, der har valgt at gå på Oda, det er nogle mennesker, der har valgt at gå her, fordi de godt kan lide animation, eller godt kan lide kunst, eller godt kan lide fashion. Så det er altså sådan engagerede mennesker. Det er ikke mennesker, der sidder og ikke gider at være her, og det er virkelig fedt. Det gør noget godt for stemningen. Drøm og min sådan, også vision ved at gå her, det er helt sikkert at komme på Kunstakademiet. Altså jeg vil sige, at forholdet mellem lærer og elev er lidt mere sådan ægte, eller sådan lidt mere loose i forhold til, hvad man kunne opleve på et gymnasie eller en skole eller sådan noget der, fordi at det er meget tydeligt, at her på stedet, der er det altså mennesker, der selv har været ude i verden. De har selv været ude og prøve alle de her ting af.